fortælle en ny historie om arkitektur, jamen så bliver vi også nødt til at forske på nye måder. Vi prøver faktisk på at gentænke dansk arkitekturhistorie, den måde, man skriver arkitekturhistorie på. Fordi det er ikke så, at de her kvinder ikke har sat sig nogen spor, men de har sat sig spor andre steder, end vi normalt vil kigge. Forskningsprojekt, der handler om at finde de glemte kvinder i dansk arkitekturhistorie. Vi kan se, den måde, man har skrevet arkitekturhistorie på, især i Danmark, har handlet om nogle få, ganske få mænd og deres meget kendte monumentale værker. Hvis vi alligevel graver lidt i de historiske kilder, så ser vi faktisk, at i denne her gruppe af mænd er der også kvinder. Der er faktisk flere, end man skulle tro, og de har sat vigtige og vigtige aftryk på de her fag. Projektet går simpelthen ud på at vise den mangfoldighed i arkitekturen, vise gennem kvinderne, at der har været langt flere mennesker på banen, som har været med til at skabe de rum, vi bevæger os rundt i dag. For at udvide den her historie, så har vi selvfølgelig først kigget meget grundigt på den historie, som allerede er skrevet og står på skuldrene af mange, som har kommet før os. Men vi har også fundet ud undervejs, at vi må kigge bredere. Fordi det er ikke så, at de her kvinder ikke har sat sig nogen spor, men de har sat sig spor andre steder, end vi normalt vil kigge som arkitekturhistorikere. Susanne Ussing var en arkitekt og billedkunstner, der arbejdede med nogle eksperimenterende projekter i 60'erne og 70'erne. Men det var meget midlertidige eksperimenter, som har haft stor betydning, men vi kan ikke bare gå og besøge dem i dag, for de findes simpelthen ikke længere. Så besøger vi Carsten Hoff, som har boet sammen med og arbejdet sammen med hende i et helt liv. Hej! Tylejren var jo en af de første af de her sommerlejre, som vi ser en del af i 1970'ernes Danmark. Og Susanne Ussings og Carsten Hoffs bidrag til den her lejre var at lave sådan en stor konstruktion af nogle stålrør og nogle papplader, de havde foldet osv. De havde stillet nogle materialer til rådighed, og så kaldte de det et boligeksperiment. Så det var en sådan, hvad skal man sige, radikal form for deltagende arkitektur, der skulle udvikle sig i løbet af den her sommer. Men havde du nogle billeder af tyge, Maja? Ja. Det kunne være sjovt at se. Der er et, hvor der står en kvinde i sådan en lang toga nærmest, eller sådan noget lignende. Og så er der det, hvor Susanne og jeg er på stigen og ved at montere det hele. Ja. Og den tror jeg, jeg har. Det var Susannes og mit hus, eller skal vi der boede vi. Vi sov her for nede, og så havde vi jo nogle børn, og de sov der i nogle fiskenet, vi så havde spændt ud. Ja. Det er så nogle principperne for, hvordan vi arbejdede med pappen og plastikken. Det er, hvad jeg har af billeder. Vi står her på Hjortekabakken, som er en villavej i Lyngby-Taarbæk Kommune, lige på grænsen til Dyrehaven og Mølleådalen. Og der står vi foran nummer 5, som er en ejendom, der blev tegnet i 1950'erne af en kvindelig arkitekt, Ruth Speyer. På det tidspunkt bor Ruth Speyer selv for enden af vejen, hvor hun har tegnet et hus sammen med sin mand, Eigil Hartvig Rasmussen, til deres familie og deres tegnestue. Ruth Speyer er en af de arkitekter, vi arbejder med i projektet, hvor vi har været meget interesseret i hendes arbejde, men har kunnet finde meget, meget få spor omkring hendes bidrag. Goddag. Det er mig, der er Henriette. Hej. Er velkommen. Mange tak. Og det er jo rigtig spændende, fordi vi har jo simpelthen her... Ja, se her. Det er det første. Beviset det er på, hvordan Hjortekabakken blev til. Det er den der 9Y. Det er den, altså, det drejer sig om. Så kan vi simpelthen se, at 5 uger senere, der går det i orden, uden at vi har det konkrete skøde, ikke? Altså, det her har jo været helt utroligt spændende, og et nøglefund i virkeligheden til vores projekt. Vi har været brugt meget lang tid i lokalarkivet, for vi kunne ikke finde noget af det her materiale. Og det er jo så fordi, at det har ligget her for start.
Farvel. Ja, tak farvel. For dig. Ja, så tak. Det var en fornøjelse. I lige måde. Det gjorde det muligt for os simpelthen helt konkret at finde ud af, hvad var det, der muliggjorde, at Ruth Speier kunne sætte det kæmpe aftryk på det her kvarter, som hun kunne. Vi vil rigtig gerne blive klogere på køkkenarkitekten Ulla Taftrup. Hun er overhovedet ikke skrevet ind i arkitekturhistorierne, så det har været ret svært, i hvert fald i første omgang, at finde noget materiale. Vi ved, at hun har været en del af at lave kollektivhuset Høje Søborg, der ligger i Søborg nord for København. Hun har tegnet køkkenerne, som er ret specielle, i hvert fald i nogle af lejlighederne, i de mindste etværelseslejligheder, der ligger køkkenerne nemlig inde i et skab. Og så kunne vi jo se alle de forskellige variationer i køkkener og nogle af de tanker og idéer, hun har arbejdet med. Jamen her der har vi jo faktisk køkkenet i et lille rum for sig selv. Ulla Taftrup var ikke nødvendigvis en fortaler for at rationalisere køkkenet i forhold til produktionen. For hende handlede det meget mere om, hvordan placerede man de forskellige elementer i køkkenerne. Altså, hvordan gør vi det nemmere for kvinden i det enkelte køkken? Hvor mange skridt skal jeg tage? Altså, de fandt ud af, at man kunne spare 4/5 skridt, hvis man indrettede køkkenet mere rationelt i forhold til, hvordan du arbejder. En af de ting, der er vigtigt for os, er at gå ud over billedet. Og for at komme ud over billedet og arkitekturen, så bliver vi nødt til at se på stederne. Og stederne, de er både udstrakte i tid og i rum. Vi forholder os til konteksten, den tid, de er opstået, men også de helt konkrete fysiske steder, hvor bygningerne står. Hildeskovshallen er et velkendt bygningsværk, men det vi tit glemmer at fortælle er, at det kun er blevet så smukt, som det er, på grund af samarbejde mellem landskabsarkitekten Agnete Musfeldt, bygningsarkitekterne Karen og Ebbe Klemmensen og ingeniører. Og de har arbejdet sammen for at skabe det her sted, for at give det de æstetiske og stedslige kvaliteter, som det har. Her ser vi, hvor fantastisk der er et samspil mellem træerne i Kildeskoven og denne her søjlekonstruktion, som bærer taget. Og når vi kigger igennem på den anden side, hvor der også er en glasfacade, så kan vi jo se, at det ligner træer. Og det er simpelthen, som om det er nogle høje træer, der bærer taget her og holder bygningen oppe. Noget af det, der var et rigtig vigtigt princip for Musfeldt, det var at se på stedets vilkår. Og et af de vilkår, der var her, det var, at der var en masse træer. Det var Kildeskoven, og det arbejdede Musfeldt for at beskytte og bevare, men også at bruge æstetisk. Altså det at komme ud på stedet og se det, som en arkitekt har lavet, betyder enormt meget. Det giver en helt anden rumlig forståelse, hvad er det, der er tale om. Man kan fint sidde og se på et billede, men det er jo todimensionelt. Her er vi jo i rum i tre dimensioner. Vi håber at kunne vise folk, som læser arkitektur i dag eller i fremtiden, at der er mange måder at være arkitekt på. En arkitekt behøver ikke at se ud på en bestemt måde, og der er mange forskellige personer, der har bidraget i arkitekturen historisk, og selvfølgelig også opfordrer til, at vi får en stor diversitet i, hvem der skaber vores fysiske miljø i fremtiden. Okay. Målet med at sidde sammen her og tale, det er, at vi kan se, at der er nogle temaer, der går på tværs med nogle ufortalte historier, og til og med nogen, som er med i forskningsprojektet Kvinder Dansk Arkitektur. Så der er så mange fællestræk, at det er derfor, vi besluttede os for at prøve det her for første gang, og have sådan en tematisk emnegruppe med folk, der laver speciale og bachelor om de her emner. Ikke? Der er jo et håb om, at når vi udvider blikket på historien, at nutidens kvinder, dem der er studerende, eller dem der kommer i fremtiden, at de kan spejle sig selv i nogle af de kvinder, der har været før, og set, hvordan de har bidraget faktisk med til at udvikle samfundet, især efter 2. verdenskrig, og været med til at skabe det velfærdssamfund, de fysiske rammer, vi har i dag. Og de kan være med til at
påvirke den fremtid, der kommer, hvor vi står over for nogle ret store udfordringer. Kæmpe problemer. Klima. Folk forlader Lolland. Nu har jeg om den sydlandske kyst, som er blevet planlagt af Anne-Marie Rubin, som er en kvindelig, var en kvindelig landskabsarkitekt, byplanlægger tilbage i 60'erne. Noget af det, jeg sådan kigger på, det er jo at prøve at se, om man kan tænke sommerhus på en ny, kreativ måde. Dengang var det ud ved kysten og bygge tæt og bygge meget. Rubin havde så lige noget med noget natur imellem og sådan noget, og det var en god ting. Men nu er der en masse tomme hus, som egentlig er ledige, som man måske potentielt kan bruge til noget. Hvad betyder det for dig med den her, at hun har friholdt kystlinjen? Det er et naturligt område, som man har lyst til at komme til. Mm-hmm. Det er i hvert fald vigtigt at få blikket peget mod kysten. Så du arbejder virkelig i en helt anden kontekst, end hun gjorde, ikke? Helt anden kontekst, ja. Det her med sådan, troen på en sådan total linær vækst, ikke længere holder, og man bliver næsten tænkt mere bæredygtigt. Og det var sjovt, når vi i vores samarbejde, hvor vi er blevet mere og mere opmærksom på de her værdien og betydningen af de grønne områder, fordi vi har sat os ind i, hvordan planen virker, og hvordan hun var optaget af. Og der er plads til det. Altså, der er rent faktisk plads til, at man kan hive noget grønt ud til kysten fra bag ved sommerhusområderne. Ja. Vi så landskabsarkitekter, vi sætter på vores egen lille boble, ikke? Så det er virkelig fedt, at helt pludselig få et andet perspektiv. Vi designer byrum for mennesker, og halvdelen af menneskerne er kvinder. Og hvis der så ikke findes noget videnskab om det, så er det problematisk. Og vi håber jo også i fremtiden på en større diversitet, ikke bare når det handler om køn, men også social og kulturel baggrund. Mange slags kroppe, mange slags mennesker skal være med, når vi skal skabe fremtidens rum. Vi ved, at byen er kønnet. Hvordan kan vi så forændre byen? Vores mål er ikke at sætte op nye sådan enkeltpersoner som spydspidser, der tilsyneladende har skabt det hele helt alene. Vi vil snarere pege på, at arkitektur er noget, der skabes i samarbejder mellem mange forskellige personer, og det er den historie, vi gerne vil skrive frem.